Okay, så kører den igen. Det er godt, du. Og loddet, det er simpelthen fuldt med fisk. Man kan se, du er oppe på 20 meter allerede. Snart. Den går i cirkler. Der kommer han nu. Flot sej. Rigtig flot sej. Ja. Og den ophænger, det er fandme godt. Ved du hvad? Så ophænger. Wow. Der har lige. Der er sgu gang i en. Godt. Speedy.